Nå, lad os høre lidt om alle de offside-kendelser. Ja, der kommer en masse. Vi får sagt til angriberne, at de skal trække lidt ned, og så komme med et dybe løb, når banen er sådan der. Men jeg tror også, at det andet hold åbenbart, deres forsvarsspil er bare på at spille med hold offside, og det gjorde de så meget godt. Ja, så de var gode til at trække, de var gode til også at trække jer i offside. Og så ved jeg ikke, hvad der sker for angriberne. De er åbenbart ikke lærer af det. Det gør så, at det fortsætter med at løbe i offside. For det var jo helt vildt jo. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker. Vi får sagt det 100 gange, og vores træner siger det også i pausen. Derover, i stedet for, at vi kører den op på angriberne, så hvis han kan, så skal han ind, og så ligger et flat indlæg til angriberne, så kommer løbet bagved. Spilleren så han ikke er i offside. Men sådan lykkedes det ikke. Og alligevel blev det ved. Men altså også en ros til forsvarerne hos de andre? Ja, de kunne finde ud af at trække offside, som gjorde, at det gjorde lidt svært for os at komme med blæsende. Så der er lidt at arbejde på til næste gang der? Ja, hvis de spiller sådan der, så er der. Så må vi se, hvad vores træner har hjemme.